Besøget til Parmiut blev en sand børnefest. Efter en spadseretur gennem byen besøgte kronprinsparret og deres børn et familiecenter, hvor de hilste på en masse nuttede babyer. Vi har glædet os til jeres besøg. Det er jo ikke hver dag, vi får besøg af det danske kongehus. Derefter hyggede de kongelige gæster sig på vandcykler i en sø lige uden for byen. Og så var der børnestafet på programmet. Prins Christian gjorde en rigtig god figur og løb sig til en fornem placering. En perfekt afslutning på en dejlig dag. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.